Nu på torsdag den 31. oktober, der er det sidste chance for at høre Rumors Corner i år. 31. oktober, det er også Halloween, så kunne vi egentlig gøre en lille smule specielt ud af det. Temaet hedder Soul with a capital S, og der tager vi fat i Ray Charles, vi tager fat i Aretha Franklin, vi tager fat i Michael Jackson, vi tager fat i Temptations, vi tager fat i alt den fede soul, som vi gerne vil spille for jer. Og da det er Halloween, kan det måske også godt være, at vi lige napper Michael Jacksons Thriller. Så hvis du vil høre os en sidste gang i år, så foregår det i Lunden på travbanen, og det er Charlottenlund, og det foregår på torsdag kl. 20. Vi håber, vi ser jer derude. Hej igen.